Vi snakker om social stratifikation og samfundsforandringer. I det senmoderne samfund har vi oplevet en stor individualisering, og den her individualisering har medført, at individet er tvunget til at træffe valg. Og det har haft en positiv effekt på nogen, og det kan også have haft negative konsekvenser for andre. Desuden så er det senmoderne samfund præget af social ulighed, og vi kan heller ikke komme udenom, at den sociale arv er stadig eksisterende. Og det her vil jeg behandle i min fremlæggelse. Ud fra bilagene har vi dannet en problemformulering, som lyder: i hvor høj grad eksisterer der en social stratifikation i vores samfund, og hvorledes ser samfundet ud til at ændre sig i en positiv eller negativ retning? Og herunder har vi lavet 5 underspørgsmål, som jeg vil behandle i fremlæggelsen. Og det første underspørgsmål lyder: hvorledes argumenteres der for, at der eksisterer social arv i Danmark? Og til at behandle det her underspørgsmål har vi benyttet bilag 4, som er: I unge bliver født til kontanthjælp. Altså figuren, som tydeligt viser, at forældre og opvækstvilkår har en stor indflydelse. Og det ligger som tæt op af Bourdieu's teori om social arv, hvor man tydeligt ser, at der er nogle faktorer, som øger risikoen for, at ens børn kommer på kontanthjælp. Så i forhold til Bourdieu's teori er det den her videregivelse af sociale, kulturelle og økonomiske kapitaler, som gør, at der bliver skabt den her negative sociale arv. Og på samme måde kommer bilag 2, som er en ny stigning i den danske fattigdom. Den viser ligesom også måske mere et eventuelt resultat af den her fortsat negative sociale arv, hvor det er så tydeligt, at antallet af fattige er steget. Bilag 3 kommer på samme måde også omkring Bourdieu's teori. Bilag 3 hedder: den sociale arv trives i bedste velgående. Det er på samme måde som bilag 4, den her videregivelse af sociale arv og de her kapitaler, som gør, at børn følger i forældrenes fodspor. Og der har vi netop et citat, som understøtter det. Undersøgelse understreger også en stærk sammenhæng mellem forældre og børns job og positioner på arbejdsmarkedet. Så her bliver der altså argumenteret for, at der er den her negative sociale arv. Og bilag 5 kommer på samme måde også omkring Bourdieu's teori, hvor der bliver argumenteret for, at dårligt stillede forældre videregiver ringe muligheder, og de her dårlige kapitaler, som medfører den sociale arv, hvor børn påvirkes af deres forældre. Og her var også et citat, som siger, at hele 40% af helt unge på kontanthjælp har en mor eller en far, der enten er eller har været på kontanthjælp. Så det er et klart argument for, at der er den her tydelige sociale arv. Og bilag 5 kommer desuden også omkring Luhmanns teori, som siger, at når man først er kommet på kontanthjælp, er det meget svært at komme derfra igen, og at der ligesom bliver at problemer medfører flere problemer, hvilket jeg vil komme omkring senere, men som ligger så tæt op af Luhmanns teori. Det andet underspørgsmål lyder: i hvor høj grad er den fremtidige samfundsudvikling positiv eller negativ? Og her har vi stillet bilag 1 over for bilag 2 og 3, da bilag 1 er klart mest positiv over for den fremtidige samfundsudvikling, hvor der bliver beskrevet, at forandring er positivt, og at den her individualisering og individets frisættelse skaber muligheder og skaber frihed for individet, og det ligger sig tæt op af Gins teori om individets frisættelse og øget ansvar, hvor det ligesom er op til individet selv at skabe sin identitet og bryde med den sociale arv. Og her har vi igen et citat, der lyder: det kan man godt betragte som et forfald, at der før var faste former, og der nu er kaos. Men den samme bevægelse betyder også, at der nu er frihed, hvor der før var ufrihed. Så derfor mener han ligesom,
Forfaldet og fremskridtet finder sted på samme tid, og med forfaldet der mener han netop det her med, at der tidligere var faste regler, og samtidig også forfaldet, eller samtidig mener han også, at forfaldet er manglende medlemmer i institutioner, men han begrunder det med, at det på samme måde samtidig er et fremskridt for individet, hvilket oplever langt større frihed. Og han siger så også, at det ikke er negativt over for institutionerne, da individet og institutionerne netop er afhængige af hinanden, fordi at ingen kan realisere sig alene. Så grundlæggende argumenteres der for i bilag 1, at den fremtidige samfundsudvikling er positiv. Og det er i modsætning til bilag 2 og bilag 3, hvor bilag 2 netop er den her figur, som vi også har behandlet tidligere, som viser, at fattigdom er steget i Danmark, hvilket er en tydelig negativ samfundsudvikling. Og desuden er holdningen i bilag 3 også et negativt synspunkt på samfundsudviklingen, da den ligger så op ad Bourdieu's teori om den sociale arv og de her videregivelse af kapitaler, hvilket kan medføre, at der er en sammenhæng mellem forældre og børns job og positioner på arbejdsmarkedet, og det er svært at bryde med den sociale arv. Det næste underspørgsmål, som vi vil behandle, er, hvordan kommer den sociale stratifikation til udtryk i samfundet? Og her vil vi benytte bilag 5, som er pligten, retten og en lavere kontanthjælp. Og som jeg tidligere nævnte, kommer den her artikel omkring Luhmanns teori, da den siger, at problemer ofte medfører flere problemer. Så hvis man først er blevet ekskluderet fra et system, bliver man nemt ekskluderet fra flere systemer. Da hvis man for eksempel er på kontanthjælp, også hurtigt mister sociale relationer. Og desuden så kommer den også omkring, at kontanthjælpen ligesom går i arv, hvilket er i forhold til Bourdieu's teori om social arv. Og den beskriver netop, at når du først er derinde, er der stor risiko for, at du ikke kommer ud derfra igen. Og på samme måde også med ens børn, hvor den netop er videregivelse af de her kapitaler. Bilag 2, som jeg også har behandlet tidligere, viser jo, at der er kommet langt flere fattige fra år 1999 til 2011. Hvilket er et udtryk for, at den her sociale stratifikation kommer til udtryk i samfundet. Det næste underspørgsmål lyder, hvilke muligheder har individet for at slippe ud af den sociale arv? Og her kommer bilag 1 igen i fokus, da den ligger så op af Giddens teori om det selvstændige individ og dets muligheder for at bryde med den sociale arv og skabe sin egen identitet. Den siger dog samtidig, at der er et samspil mellem individet og de offentlige institutioner, men lægger dog stadig stor vægt på, at individet bliver frigjort og har muligheder for at skabe sin egen identitet. Modsat, der mener bilag 4 og 5, at den sociale arv spiller en stor rolle, og det ligesom gør, at der ikke rigtig er mulighed for at undslippe den her sociale arv, som bilag 1 ellers lægger vægt på. Her der bliver der nemlig lagt fokus på, at børn arver forældres indkomst eller sociale kompetencer. Jeg har et citat, som lyder, at hele 40% af helt unge på kontanthjælp har en mor eller en far, der enten er eller har været på kontanthjælp. Så det er altså et tydeligt bevis på, at de her bilag lægger vægt på, at der er social arv, som ligger så op af Bourdieu's teori. Så det er meget Bourdieu's teori overfor Giddens. Det sidste underspørgsmål lyder, hvilken rolle spiller den øgede sociale ulighed? Og her der
kan vi igen komme omkring bilag 2 med den øgede fattigdom, som altså viser, at, øh, at fattigdommen er over fordoblet. Så den her øgede sociale ulighed ligesom spiller en stor rolle over for mange mennesker, og det faktisk er blevet værre. Modsat så viser bilag 1 jo, at der er positive forandringer, og at man ligesom ofte overser de positive forandringer, fordi at, at en større social ulighed skaber fokus på problematikken, og man ligesom overser de positive forandringer, som det medfører. Ja, så for at konkludere på den samlede problemformulering, der vil vi sige, at den sociale stratifikation er blevet mindre, men at den tydeligvis stadig eksisterer til en vis grad. Desuden så viser den, at samfundet er præget af en individualisering, og at individet har muligheder, men samtidig også et ansvar. Hvorvidt man kan sige, at samfundet udvikler sig i en positiv eller negativ retning, kan der så både argumenteres for og imod, da der for visse synspunkter ligesom bliver set positivt, at individet kan opleve frihed og skal træffe sin egen valg og lave væsentlige beslutninger for at skabe sin identitet. Men modsat så kan det også være negativt, da individets frisættelse ikke nødvendigvis skal betegnes positivt, fordi at den sociale arv er tilstedeværende, og det ligesom i høj grad påvirker de nederste i samfundet med den sociale arv, hvis man arver den negative sociale arv.